Goddag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage her til noget med FIFA Ultimate Team. Som sagt, så er vi ligesom kommet ned i division 7, da det fucker fuldstændig op i sidste episode. Men vi fik, eller i sidste episode, nej, i de sidste par episoder, vi vandt dog én kamp ud af to i sidste episode. Dog så var det en rage crit, men vi har én sejr nu i division 7, og der er ni kamp tilbage, så det vil sige, at vi er ubesejret indtil videre efter kun at have spillet én kamp. Men jeg tænker, at vi skal spille med det her, men heldigvis røg internetforbindelsen til ham efter, jeg tror, en halv time eller sådan noget, og vi førte et, og vi fik, hvorfor GM2? Oh, fuck det, vi har mange af dem, så det er lige meget. Men jeg tror faktisk lige, at vi købte nogle fitness, og så vil jeg smutte ind i kampen, så lad os se, hvem vi skal møde. Fuck, man, altså, hvorfor, det er jo sygt, det der, vi har team of the fucking season, og vi har inform, det er team of the year, jeg kan ikke huske det. Fuck, man. Fuck that shit, man. Så, ja. Men lad os se, hvad der sker her, og lad os se, om vi kan få en sejr, altså, for helvede, man. Det er godt taget det der, ellers. Igen. Kom så. Så kommer han der. For helvede, altså. Hvor vanpærsig. Det er simpelthen ikke i orden, det der. Den skal kraftedme bare ind, den der. Sanchez! Han er sgu da ikke særlig høj. Det er sgu da meget godt lavet af ham. Det er sgu meget godt spillet, det der til Kroos. Men fantastisk lavet, det der. Company, tror jeg, det var. Og så Van Persie den anden vej. Nej! Kom så videre til Rooney. Så ligger han der. Sådan. Banker du den kraftedme ind. Har man for... det skal da meget godt lade det der. Voila. Super duper. Super. Sådan det, der skal da meget godt lade det der. Faktisk meget godt spillet det der. Gode kombinationer der, vi lige får lavet der. Duke, man. Og så... Boom, man. Det skal da meget godt lade det der. Og så står den sgu 1-0, du. Og det har vi brug for. Vi har brug for noget selvtillid. Vi har brug for en sejr mere, så vi bare kan komme hurtigt væk fra division 7. Og vi får en mulighed mere og mere, så er det Wilshere, der skal bringe den ind. Det er meget godt lavet. Ej, pis. Altså, nu begynder vi sgu da lige noget af det, som jeg har kunnet før. Som jeg åbenbart lige har tabt. Sådan der. Lækkert. Super. Hold da op. Rooney with the ball, eller kommer han til Van Persie? Voila! Chateau de Fries. And the second goal, man. Anden mål af Van Persie, det der. Sådan, nu smadrer vi dem, altså. Vi nakker dem fuldstændig. Fuck, om han har sindssygt dyre spillere, sindssygt gode spillere, så... Det går altså ikke. Der bliver han sgu lige læst der i første omgang, men ikke i anden omgang. Og så er der altså plads her. Van Persie, du skal lave de tredje mål nu. Pis. Kom igen. Det er godt læst, det der, Guerrero. Han er rimelig hurtig. Det ved faktisk ikke, om Iniesta også er. Glemte. Van Persie videre til Aguero, der har lidt plads her. For satan. Det var tæt på det der, men godt træk det der. Agurk. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder ham det. Fuck, der er plads der. Men ikke smart nok, og så kører Rooney. Wayne Rooney. Han er sgu dejlig, dejlig spiller. Jeg kan score lige ham. Han har også fart på her. Skal han gøre det selv? For satan, hvorfor? Banker han ikke den dag ind. Men vi har Jones Park her. Kan vi komme på 3-0 lige før pausen? Nu kommer der en hugger fra Johnson. Ej. Balle der, mand. Courtois er der sgu. Spiller han altså langt ud der, så skyder han altså. Men der var heldet med os. Tak for det. Og vi er foran med to mål. Og jeg synes, det ser rigtig godt ud. Jeg tror godt, at vi kan... jeg vil ikke sige, at vi kan kalde den, at den er hjemmesejren, men jeg kan mærke, hvis vi scorer et mål til, og lige få scoret et mål til, så kan vi godt kalde den hjemme, fordi så mange chancer har de sgu ikke engang haft. Det skal jeg ikke sige nu. Det var fandme dumt. Han er nærmest fri. Det har han også nu næsten. Jeg tror, det er offside. Hva? Jeg tror, han ramte den selv. Eller det lagger lidt. Det lagger dem op på de der replays og sådan noget. Men han har åbenbart ramt den selv der. Det var sgu da meget hurtigt. Hvad fanden der er? Så er Rooney, altså der er plads til Rooney. Wayne Rooney.
Ja da. Det havde lidt lave frames der, men og så vi havde det lækker lidt, men så er vi foran med to igen. Det var sgu meget godt, der var kraft i den plads. Jeg tror måske, han har sat den til at være forholdsvis meget offensiv. Så der er ligesom bliver noget plads i bagenden. Lol. Og så er Schürrle altså noget plads her. Voila. Ah, det var ikke godt. Hvordan fanden kan han få så meget plads? Hohohoho, en fiber. Fiberredning af Courtois, det der. Whoopsie, der er sgu der plads nu til Alexis. Det var fandme dumt med den der finte der. Kom så. Jamen for helvede, der var mange inden for deres hold der. De var simpelthen alle sammen gået med tilbage. For helvede, jeg havde de der. Ah, Courtois. Jeg tror, at den røg imellem benene på ham. Ja, han holder stadig lidt med her. Til godt lavet Rooney det der. Så er der forholdsvis meget plads til Aguero. Pis, vi holder presset. Ej, der er en, der har slået det der. Ej, jeg skulle bare løbe selv der, men jeg har afleveret. Og så jeg det. Og så der. Åh, der er den sgu nærmest ind i målet, den der. Jeg tror, at det er tid til The Man Is Coming In. De to sekunder her. Så skal du have den der. Ej, for helvede, nu skal du ikke smide den væk. Ej, sgu da ikke, når han har spillet den ind, så kan du da ikke tage fordel. Eller når han har taget fordel, så kan han sgu da ikke det der. Jeg vil fandme, I want Sturridge in right now. I stedet for Aguero, fordi han er muligvis skadet, og jeg gider ikke have en skadet mand ind. Jeg er nødt til lige at sætte en her. Jeg stoler simpelthen ikke på Bale, han ikke kan skyde den ind. Han spiller den også bare, han var smart, den er meget skyder så, men Courtois er der. Aguero ser ud som om han har det fint igen. Så vi venter sgu lidt. Eller vent lige lidt. Jeg tror måske vi tager Van Persie i stedet for, og så ind med Sturase. Hold kæft, jeg vil gerne have Sturase ind. Jeg kan mærke, at han lige nakker dem til sidst her. Åh, det er godt læst det der company. Den går ikke. Det er rigtig godt spillet det der. Van Persie sidste mulighed måske for en stor chance eller et mål. Og så lægger han der, men jeg bliver nødt til at spille ham, og så... Nu tror jeg, de kan nappe mig igen. 4-2, det er en lækker kombination, og super trækker Van Persie får også en assist. Fandme godt spillet det der. Og så der er fandme meget plads der, og så... Så banker han. Han skulle bare indstille og roligt, Sanchez. Og så kommer Sturase ind, the legend, the dance man. Dance man. Kom så, og så er der en Courtois. Og så ligger... der er plads til Aguero, og nu løber han selv der. Godin kan altså ikke følge med ham. Eller kan han? Det kan han ikke. Og 5-2. Sådan der. Og Sturase kommer der. Sturase. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder her Sturridge det, men det var sgu meget fedt. Jeg var lige ved at komme hen til ham, og så blev jeg sgu nødt til at skyde der. Det var sgu dumt det der, og så er Rooney der. Nu kan jeg have mulighed for at måske score sit andet mål, jeg ved det faktisk ikke. Ah, det var sgu dumt lavet det der. Fanden var det der. Men vi vinder altså kampen her, og det var sgu da vigtigt. Anden sejr i anden kamp, det er sgu da meget godt. Så vi har maksimum point på 6 mål. Eller på 6. Maksimum 2 kampe og 6 mål. Det er sgu... for satan. Ej, hvad fanden? Hvad fanden sker der? Sådan der. Det er sgu meget godt, du. Og vi får altså lavet en masse mål her. Det var en lækker en, den der. Den synes jeg var rimelig flabet lavet, faktisk. Men vi har da en kamp til. Så ja, det er sgu da meget nice. Og hvor mange kampe mangler vi så? 2, 3, 6, 9, 12, 15, 18. Vi skal faktisk vinde 4 ud af 8. Så har vi sikret titlen. Så det er da rimelig realistisk, også fordi vi har startet så godt. Altså, det er også Division 7. Jeg synes faktisk, at vi spillede okay ham der. Så, men altså, Aguero. Men jeg tænker faktisk lidt, at vi gør det. Vi skal spille med det hold igen, fordi jeg har lige lyst til at spille med det hold en del. Så han får lige en skade der, og så tror jeg faktisk, vi sætter Sturridge ind i stedet for Van Persie. Sturridge ind der. Voila. Er der nogen, der skal have noget fitness? Det skal en company. Voila. Værsgo. My friend. Og så lad os da smule ind og se, hvem vi skal møde. Og vi skal mod det her hold, vi skal mod spansk hold. Det er ikke fordi, det ser sådan super skræmmende ud. Altså, det er ikke fordi, de har nogle udmærkede spillere, men
Ikke sådan noget, hvor man tænker, fuck, we're going to die, men det kan stadig godt være, at han spiller godt, det kan jeg jo ikke vide, det holdet er jo ikke alt, det har vi jo lige set. Selvom de havde et sindssygt hold med sindssyge spillere og inform og alt muligt, så vandt vi altså alligevel med let. Men lad os se, hvad der sker, altså. Ej, hvorfor er der så meget plads til Piquet, eller det godt kommer af Johnson, og nu er Piquet, men han mangler altså derhjemme. Storage, han er forholdsvis hurtig, han... Ej, han kører selv her. Kom så, Storage, nu sætter du den der stille og roligt ind. Hold da kæft, mand. Frit mål. Der var åbenbart for meget sovs på der, men Storage, han er sgu, der er sgu fart på ham. Han, kan man mærke, han er god i dag. Han er en go-getter. Han har bolden igen her. Han fortsætter altså her. Han har ikke fået så meget spillelse, fordi vi har købt nye spillere. Det kan være, han skal det igen. Storage. Og så kommer den, kom så, The Dams. Kæft, det er godt lavet, det der. Han tager fuldstændig og fucker alle fuldstændig op. Det er godt træk, det der også, når jeg sætter den bare stille og roligt over i venstre hjørne. Og så står den sgu 1-0 efter 11 minutter. Det er godt læst af Storys, det der. Kører sindssygt, han er hurtig, mand. Jeg synes sikkert, han plejer at være så hurtig. Han er jo unstoppable. Ah, kom igen. Fuck, han er hurtig, mand. Jeg synes slet ikke, han plejer at være så hurtig. Der. Åh, han er da igen der. Han er fandme dominerende. Shit, mand. Rooney der. Kom så. Og så kommer han der. Ui, det skal sidde bedre, den der Storage. Men vi spiller ret, ret godt nu. Altså... Fuck, det var tæt på, det der. Ja, det ser ret, ret positivt ud i forhold til sejr og sådan noget. Det er godt, det sagtens kan gå galt. Men lad os satse på, det ikke gør det. Så det er godt kommet af Kompany, det der. Der er fandme meget. Det er tyndt. Tyndt lader ham. Sådan. Lækkert. Der er plads der til Calle John, men Kompany han fandme stået godt dernede af. Det var lidt for optimistisk det der, sådan der, whoop. Fuck du, jeg blev bange der, men jeg ved ikke lige hvad han lavede der, målmanden. Fuck, jeg var lige ved at tro, han fuck, nu fucker han der op. Det gjorde han altså ikke der, det var sgu meget flot lavet. Og se der, det var lige ved at gå galt, men det gjorde det altså ikke, og sådan der 2-0. Jeg synes også, vi dominerer meget den her kamp her. Vi har sat os på den, det kan jeg også se her, altså, går bare ikke engang derned. Det har han arbejdet dernede et par gange der, for at lave hvert fald frisk pakke. Ej, det var, når han har taget fordelen sådan der, så kan man sgu ikke lige fløjt. I skulle han gerne så godt sparke den ind derfra, tror jeg. Det ved jeg ikke, lad os finde ud af det. Nej, det er Negredo, der tager den. Hold da kæft. Og var den overliggeren eller stolpen, det kunne jeg godt tænke mig lige at vide der. Det var sgu da sindssygt. Fuldstændig vanvittigt det der. Er du sindssygt, den kan ikke komme længere op den der næsten. Og så lagger det bare, det beklager. Det er umiddelbart på de der cutscener, hvor man kommer i tæt på, så lagger den umiddelbart. Er Gurk med bolden? Voila! Ej, det var sgu da dumt, du løb den vej der. Og så er første halvleg altså over for 4-2-1. Jeg føler, vi har rimelig godt styr på det. Men jeg har ikke sagt, vi har vundet. Fordi jeg ved godt, jeg kan godt have fucked up fuldstændig. Så er der mulighed her. Storage. Det er godt sparket ind, det der Rooney. Det er sgu meget godt sparket ind, du. Jeg smager godt lade, at Storage det lækker på de der cutscener der, jeg ved ikke.
Lad os lige se, om vi kan få den igen her. Der kommer den. Okay, jeg troede, han skød den på langs på en eller anden sjov måde. Ellers. Det er ellers meget godt sparket ind, faktisk. Og så, ja, som jeg siger, vi har rimelig godt styr på den, som jeg også kan se her. Det er ikke i orden, det der. Så Negredo her. Negredo. Kontor er der. Han skyder den altså lige på. Det er jo sgu da dumt, egentlig. Ja, så bliver der straffe. Ja. Det er lige så snart, man bare rammer ind i dem, og de falder, så bliver der straffe. Det er utroligt. Se, der er jo ikke straffe der, mand. Ja, der er jo ikke. Lidt måske. Han melder i hvert fald. Det kunne være vildt nok, hvis vi lige kunne tage den der. Så jeg gider ikke, at han er så tæt på mig. Altså, jeg kan godt lige at være der med to mål. Pis. Scheisse. Han er altså oppe på et mål igen. Eller, altså et mål. Han mangler. Men vi skal bare op og score et mål til, så tror jeg godt, vi kan lukke kampen. Og det er ikke, bare, det ved jeg ikke, man kan sige. Men udmærket. Vi er til Schöter der. Det var faktisk ingen mening, det der. Det var tæt på, han hættede den der. Hvad fanden var det? Hvad fanden var det der? Shit, det var tæt på. Hvis han ikke havde stået der, så havde han sgu udlignet, du. Og han begynder at presse mig lidt nu. Nej. Sådan, Couture. Nu skal vi fandme lige op og score her. Ellers, det er sgu ikke sikkert nok, det her. Kom så, Alexis. Spiller altså videre til Aguero. Storch, nu skal du ind. Ind med dig. Ui. Kom igen, ellers. Udmærket lagt ind af Aguero. Agurk. Sådan der. Han får den igen, Alexis. Og han løber altså bare, og så ligger Aguero. Ej, det var tæt på det der, ellers. Det havde været et mål, det der, kunne jeg mærke. Han var fandme fri derinde. Ja, og så smadrer han ham bare, mand. Hvad fanden laver han, mand? Det er dumme svin, mand. Og så kører han bare selv her. Ej, nu er der plads. Så skal vi se, om vi kan få lukket det af her. Sådan, ud af skærmen med bolden. Spiller videre. Så, Rooney. Ej, jeg skulle ikke løbe. Jeg skulle bare fortsætte lige ud og så lave et eller andet smart. Men ja. Ej, du er stille og rolig. Sådan der. Kom så, Stoltz. Nu skal du lige... Ej, det skal du ikke. Så, Stoltz. Nu skal du lige afgøre det hele, eller er det Aguero? Det bliver... Ej, for helvede, vi får straffe. Ja. Men det er sådan lidt bugget, det der straffe noget der, synes jeg. Og rødt kort. Det er Marcos. Nu får vi ikke lov til at se det, men nu ser der, at du den anden, du gør. Toni Kroos, skulle jeg til at sige. André Schürrle. Fuck. Godt sovs på. Sådan der. Lukker kampen fuldstændig. Vi får en sejr. Det er tredje sejr i træk. Det er sgu i orden, du. Det er sgu meget lækkert, du. Og nu tror jeg ikke, han kan nå det. Medmindre han scorer nu. Det er meget godt lavet, det der, Couture. Skal vi lige have det sidste mål til lige at sunde os på? Kommer hele ud til Schürrle. Skal han... Upsi. Det var sgu lidt dumt lavet, det der. Faktisk meget dumt lavet. Men fuck det, vi får en sejr 4-2. Det er sgu i orden, du. Det er fandme dejligt, du. Det er sgu dejligt, det er det. Nu rykker vi i hvert fald ikke ned. Det er da meget godt. Jeg tror, hvis kun vi vejer to sejre, eller tre sejre. Hvad fanden var det også, det der, han lavede det? Altså, det var sgu da ikke.
Hvad fanden var det, jeg ville sige? Hvor mange er det, vi mangler? Vi mangler to kampe. Tre kampe, undskyld. Det lagger åbenbart. Jeg ved ikke, hvad fanden problem er. Tre kampe, og så har vi fået titlen. Hvis vi vinder tre kampe træk, nu har vi altså vundet tre kampe, så det er lige tre kampe mere. Men det var faktisk episoden for i dag, så ja, tusind tak, fordi du så med her. Jeg håber, du har nydt den. Det ved jeg ikke, om du har. Hvis du har, så må du gerne give et like. Kan vi få 20 likes? Er det muligt? Det ved jeg ikke. Altså, nu vandt vi lige to, ikke? Så nu giver I også lige mig 2 plus 0, ikke? Tak fordi I så med, og ja, vi ses i næste video. Hej hej.